Mor, der er en fra klassen, der har været fest på fredag. Må jeg tage med? Har du lavet din lektier? Ja. Så gå ind og hente dem. Her. Det er ikke godt nok. Det er kun til Tissel. Gå ind og lave det igen. Ah! Mor? Mor, jeg er træt af dine høje forventninger. Jeg er træt af, at du bestemmer over mit liv. Jeg tager til fest på fredag lige meget, hvad du siger. Hvordan er det dog, du ser ud? Og hvad har du gjort med dit liv? Du skal i hvert fald ikke til fest på fredag. Kan du gå ind på dit værelse, du er stuerest. Fuck dig.